har jo lige startet på anlægsdelen af det her vådområdeprojekt, der skal være i Ådalen imellem Odder By og Norsminde Fjord. Det handler om, at vi fører vandløbene tilbage til et snort forløb, og så afbryder vi lige dræn og går afvandingsgrøfter, der er nede i Ådalen. Og så kommer der højere vandstand, og det vi vil opnå med det, det er, at vi udnytter den naturlige proces i jorden, at når sådan en ådal, når det bliver vandmættet, jamen så vil de bakterier, der naturligt lever nede i jorden, begynder de simpelthen at bruge den nitrat, som vi gerne vil have fjernet fra vandet, til at ånde med, og når de gør det, så bliver nitraten omdannet til atmosfærisk kvælstof, som gasser af op til i atmosfæren, hvor den egentlig er inaktiv for de biologiske kredsløb. Og så indgår den jo altså ikke som et problem ude i vores kystvande. Så det er simpelthen den proces, vi vil fremme ved at gøre det mere vådt herude. Hvis vi ser på kortet, så er vi nede ved de røde og grønne prikker dernede til venstre, hvor vi starter udgravende et nye vandløbstracé, der er det mørkeblå streg gennem markerne her. Hvor den lyseblå, så er det den tidligere strækning. Så vi går fra en meget lige og ikke særlig spændende vandløb til et meget dynamisk og svingende vandløb, hvilket både fisk og natur godt kan lide, men som også giver nogle gode opholdstider i området for vandet. Så det er meget spændende. Så nu skal vi snart have det første spadestik. Vi er i gang med det, fordi indtil videre har det jo kun været snak og papir. Nu skal der ske noget fysisk herude, og det synes vi var værd lige at markere i det her fantastiske vejr. Det er jo et projekt for både jer og for samfundet som helhed, og derfor så tror jeg på, at det bliver et godt projekt.